Jeg vil sige, den er meget hygiejnisk under. Denne har Kåre siddet for. Kan vi få et bud? På badedyret Brando? 200. Hold da op. 300. 320. 360. 370. 400. 400, nej! Ja, det går ikke først, den tredje sådan. 400. 410. Altså, vi skal ikke sådan 410, 75 eller noget. Hvad? 460. Det er et badedyr. Hvis du er den ude på Amager Strand, så går du til House og forsvinder. Den er intet værd her. 460, men okay. 460. Jamen, der er ikke nogen protester. Værsgo. Så siger jeg første, anden, tredje, 460. 500. 560. 600. Er det din manager, der sidder der? 600. 600 for helvede, det skulle... Nå. 650. For helvede da. Så, jeg tror, vi begynder at importere badedyr efter det her. Det er jo helt vildt. Hvad var det, du sagde? 650. 650 første, 650 anden, 650 tredje, så... Og så kommer jeg hjem til mor og far. Nå, hvad er du så kæft? Kan du badedyr, mand? Hvad har det kostet? Jeg skal lige op og lave lektier. Allersidste ting. Jeg ved, der er en trommeslager her et eller andet sted. Thomas. Hvad siger vi til Heines aflagte bækken? Kæmperhullet. 200. 300. 350. 400. 450. 500. Jeg kaster den ikke ned. 600. 7.000. Der er en, der har fået